og vi har om social ulighed i Danmark. Og social ulighed, det handler om de her forskelle i menneskers adgang til samfundets ressourcer. Øhm, og social ulighed, det beskæftiger sig med mekanismerne bag og konsekvenserne af de her forskelle, der er imellem de her forskellige klasser. Og social ulighed, det refererer til samfundsprocesser, som begrænser eller skader en gruppes sociale status, levevilkårene og ens livschancer. Og vores overordnede spørgsmål, det er, hvordan den her ulighed ligesom ser ud i Danmark. Øhm, og klassesamfundet i Danmark, det er, at Danmark har den her klasseopdeling, og for at vi kan definere, hvilken folkegruppe, der tilhører hvad. Overklassen, de er selvstændige topledere, og folk med videregående uddannelser, der tjener mere end det tredobbelte af den typiske indkomst, det vil sige over 1,2 millioner kroner om året. De udgør 1/17% af befolkningen. Den højere middelklasse, som udgør 9% af befolkningen, har mange karaktertræk til fælles med overklassen, bare i mindre mindre form af deres. Og det er, at de finder knap så højt lønnede selvstændige og topledere. De er toneangivende journalister, og mange af de ansatte på universiteter og højere læreanstalter, der har en definitionsmagt i forhold til den offentlige debat. Underklassen, det er den gruppe, der er ude af arbejdsmarkedet i omkring 80% af et helt år, 4 ud af 5 dele af et år. Og befolkningen i aldersgruppen 18-59 år opdeles i 5 klasser ud fra parameternes uddannelse. Ud fra parameterne uddannelse, arbejdsstilling og indkomst. Og overklassen, den udgør 2% af familierne, den højere middelklassen udgør 12%, middelklassen udgør 30%, arbejderklassen 42% og underklassen knap 14%. Mens den højere middelklasse og middelklassen er steget markant i perioden 1985 til 2009, er arbejdsklassen faldet meget. Underklassen er også vokset, mens overklassen næsten er uændret i den her periode. Og hvordan har de fattige børn i Danmark det så? Når man taler om fattige børn i Danmark, så burde man egentlig ikke snakke om det. Altså, der burde egentlig ikke være noget at tale om. Fordi ud fra SFI-rapporten, så kan man se afsavnene fordelt i 9 forskellige kategorier. Når vi har at gøre med de helt basale behov som mad, tøj og sko, så er der næsten ingen forskel overhovedet. Og i de andre kategorier er der nærmest heller ingen forskel at se. De afsavn, som fattige i citationstegn børn har i hverdagen, er enormt små i forhold til børn, der vokser op i en familie, der ikke er fattig. Og Joachim B. Olsen udtaler sig på den her måde: det giver ikke nogen mening at tale om materiel fattigdom i Danmark. Børn, som har måttet undvære det at gå til en fritidsaktivitet, eller som ikke har kunne holde fødselsdag, er ofte blevet synliggjort i debatten. Og ulighedens mange sider. Når vi snakker om ulighed i samfundet, snakker vi oftest, hvad den ene part har råd til, og hvad den anden part ikke har råd til, og hvad man har mere end de andre mennesker. Altså, du sidder og kigger på din næste mand og tænker, jeg har mere råd til det her, end han har. Og der ses også meget forskelligt på ulighed. Folk med årsindkomster på over 700.000 kroner kan ikke gå i samme grad, og der kan man så få øje på de her klasseskel. Det samme gælder folk med lange akademiske uddannelser. Blandt de højeste indkomster regnes det ganske enkelt for gammeldags at tale om penge, men realiteten er, at blandt folk med almindelige indtægter er det næsten 3/4, der oplever betydelige klasseskel i det danske samfund. Og hvorfor har vi simpelthen den her klasseopdeling i Danmark? Lars Olsen fortæller os, at en ny klassedeling i det danske klassesamfund er et vigtigt element for, at vi kan forstå det samfund, vi lever i. Derudover har politikerne også brug for denne viden om klasseopdeling i Danmark for at kunne tage politiske beslutninger. Hvis politikerne antager, at Danmark er en stor middelklasse, ja, så vil de også planlægge efter denne opfattelse og føre en politik, der vil overse de her skel, for eksempel mellem overklassen og arbejderklassen. Og hvordan definerer man så det her fattigdom i Danmark? Man ved, at fattigdom i Danmark egentlig ikke er så slemt, og hvordan det er svært at definere sådan fattigdom i Danmark, når vi egentlig godt ved, at der er egentlig ikke nogen, der er så fattige. Her der snakker man om relativ fattigdom, man snakker ikke om sultedøden, altså det er ikke sådan fattig, vi har i Danmark. Og man bruger en bestemt metode for at måle den her fattigdom i Danmark,
og det bliver kaldt medianindkomstmetoden. Og hvis man tjener under 50% af, hvad medianindkomsten er i landet, så er man fattig. Så det vil sige, at hvis medianindkomsten i landet ligger på 300.000 kroner årligt, så tager du 50% af det er 150.000 kroner. Og hvis du tjener under de her 150.000 kroner, så er du fattig i Danmark. Og i Danmark vil det hedde fattigdom ikke at være nær sådan, altså det er ikke så slemt som altså for eksempel fattigdom i Afrika, hvor rigtig, rigtig mange mennesker de lever i usle forhold med hungersnød og slet ikke har de der optimale ressourcer. Og det var ligesom jeg snakkede om før, det der med, at i Danmark hedder det relativ fattigdom, fordi at du er simpelthen ikke dernede og skrabe bunden, hvor du skal sidde og tænke, har jeg råd til at få aftensmad i dag? Har jeg råd til at få det her ene måltid om dagen? Det er slet ikke sådan fattig, vi snakker om i Danmark. Det er en helt anden fattigdom. Og hvordan påvirker ulighed, tryghed og opvækst en? Vi skulle leve i det, vi kalder et postmoderne samfund, hvor vi skulle skrive og forme vores eget liv, som vi gerne vil have det. Men det er bare ikke sådan, tingene fungerer for langt de fleste danskere. Der findes simpelthen forskellige former for ulighed, og de kommer nærmest aldrig alene. Det afhænger meget af, hvordan din barndom var, og hvordan dine forældre klarede sig. Altså hvis dine forældre de har en høj uddannelse og bor i et villakvarter, så er der højere sandsynlighed for, at du vil klare dig godt. I forhold til hvis nu du var opvokset i sådan en ghetto-kvarter, hvor der var en masse unge, der lavede kriminalitet, og dine forældre de har egentlig heller ikke et særlig godt job, og ikke særlig mange penge, og tjener ikke så mange penge, så er der nok heller ikke så stor chance for, at du kommer videre end folkeskolen, eller en 10. klasse måske. Fordi du simpelthen bare ikke kan det her, og dine venner gør det heller ikke, og så bliver du ligesom kørt ind i sådan en rutine på den måde. Og definitionen for underklassen, og hvornår man befinder sig i den, det er, at den her gruppe, som er underklassen, det er dem, der er ude af arbejdsmarkedet i 80% af året. Og underklassen, det er dem, der primært lever af overførselsindkomst, og de udgør ikke mindre end hver femte af de 18-59-årige. Og det her, det vokser og vokser simpelthen bare. Og som hvorfor der overhovedet er noget, der hedder fattigdom i Danmark, det er, som Joachim B. Olsen siger, det giver ikke nogen mening at tale om materiel fattigdom i Danmark, fordi tallene viser, at der som sagt ikke er nogen stor forskel, og det slet ikke forekommer, som det nogle gange kan blive udtrykt som. I rapporten fra SFI står der blandt andet, meget få børn får ikke et hovedmåltid hver dag af økonomiske grunde. Af de spørgsmål, der her er stillet om fødevarer, er der kun på ét område en signifikant forskel på fattige og ikke fattige børn. 7% af fattige børn mod 2% af ikke fattige børn får af økonomiske grunde ikke daglig frugt og grønt. Det kan dermed dokumenteres, at der er ingen signifikant forskel. Og hvorfor har penge så stor en indflydelse på fremtidige uddannelser? Jo, fordi penge spiller, og de vil altid spille en stor rolle i samfundet. Nærmest alle former for ulighed kommer, eller kan i hvert fald, oftest føres tilbage til noget med penge. Og hvis du ikke har penge nok, bliver du simpelthen tvunget til at vælge at bo i et belastet kvarter, hvor utrygheden er høj, men priserne er lave, hvilket i høj grad giver dig lavere mulighed for succes på uddannelsesområdet, da du hurtigt kan blive trukket over i det kriminelle miljø, hvor du ikke skal tænke så meget på uddannelse eller dine fremtidige muligheder. Og du kan ikke, og du har ikke mulighed for at bruge din tid på at tænke på det. Så vores konklusion er simpelthen, at Danmark det er et klassesamfund, og at de forskellige grupper i Danmark, de er opdelt efter indkomst og så videre, og at det simpelthen gør, at klassesamfundet er ligesom med til at fordele folk sådan, at hvis du er i underklassen, så har du ikke råd til det her, hvis du er i arbejderklassen, så har du ikke råd til det her, hvis du er i middelklassen, så kan du det her, højere, bla bla. Og jo højere du kommer op, jo højere status får du simpelthen i samfundet, så det er simpelthen med til at definere dig som menneske i samfundet, hvor meget status du egentlig har. Og som man kan se på det her billede, så kan du se, at underklassen fylder 20% af samfundet. Og arbejderklassen, det er den, der fylder allermest i hele samfundet. Det er folk, som er helt normale, ligesom os, vil jeg egentlig sige det, fordi jeg kender så mange, der er i arbejderklassen. Og det er 47% i hele samfundet. Og så er der middelklassen, de udgør
24% af samfundet, og den højere middelklasse udgør 9%, og overklassen udgør kun 1 sølle procent, som jeg også sagde i starten, af hele samfundet.